hvordan man spidshopper. Hvad? Tror du, jeg har glemt en af Cooper-familiens største tyvetræk? Hver gang jeg er i nærheden af spidse ting, skal jeg bare hoppe og trykke på cirkelknappen, mens jeg er i luften for at udføre en spidslanding. Det er rigtigt. Lad os nu se det rigtigt. Okay, jeg skulle lige snakke med en fra den her min Skype. Okay, jeg trykker på cirkel der. Hold nu op med det der. Okay, nu skal vi hen til... Hvor skal der? Ah. På Pokémon Black and White. Jeg prøvede der en af mine venner, men jeg synes i hvert fald, den er lidt sådan... Hvad skal man kalde det? Den er ikke særlig sjov, synes jeg. Det er bare sådan en ny udgave af Pokémon, faktisk. Oops. Go, go, go. Okay, nu må jeg ikke lige glæde med. Hvad så? Jeg mener, der er en eller anden sang, der hedder det. Altså ikke, du skal dominere dansegulvet, du skal eje dansegulvet eller sådan noget. Er der ikke en sang, der hedder det? Det er nu ikke det. Det kunne være for en vej, tror jeg lige var. Det er min omsvendt. Ah, jeg kan fange mig, så kan jeg lade det. Og lige en ting mere, så laver jeg film næste gang. Så spiller jeg igen næste gang. Jeg skulle nok have lavet mig den anden underskrift. 38. Jeg stopper bare videoen nu, og så laver jeg en separat video, hvor jeg samler flaskerne sammen. Det er nok en bedre idé. Yes, yes. Vi ses. Peace!
You